og tænker, hvad er det, jeg ser? Det var så voldsomt. Jeg har set meget i mit liv indtil da, og med det her er det værste. Jeg så over 40 mennesker begå selvmord. Det var en smuk morgen. September er normalt vidunderlig smuk i New York. Så jeg hoppede på toget, kørte ind til Grand Central Station og kigger så, når jeg kommer ud af stationen, ned mod sydspidsen af New York. Min mand fulgte vores datter i skole, og imens så plejede jeg at hoppe i noget løbetøj og så tage en tur ned ved promenaden. Og så i det, jeg kigger ned, så rammer fly nummer 1 World Trade Center. Røg og ild ud, og så virvlede der en hel masse hvidt igennem luften, og det var altså papir, kan jeg sige. Det lød sådan, som om der var en lastbil, noget tungt, der var kørt ind i en bygning eller sådan noget, ikke? Og så løb vi ned på gaden, og så kigger alle op det samme sted. Hvad er der sket? Er der eksploderet en fotokopimaskine eller et eller andet? Man tænker jo så mange tossede ting, når man lige ser sådan noget. Så er der bare et hul i World Trade Center i den nordligste bygning. Og alle står og tænker, at det er en lille sportsflyver, der har ramt bygningen. Så løb jeg over på kontoret. Jeg havde kontor relativt højt op. Jeg kunne se ned på World Trade Center. Og da klokken så var lidt over 9, så ramte det næste fly. You have a second plane into the other tower, the tower of the Trade Center, major fire. Og det eksploderer jo i noget, der ligner den vildeste Hollywood-film, altså. Og jeg stod tilbage og tænkte, jeg har lige set en masse mennesker blive slået ihjel. Vi ved intet om, hvad der foregår, andet end hvad vi kan tænke os til. World Trade Center i New York er ramt af 2 fly. Jamen, jeg ved, det er noget helt særligt, da vi går over til studiet. Og jeg tænkte, World Trade Center, jeg ved ikke noget om det. Amerikanerne er lige... Dengang havde jeg jo leksikon. Så jeg tager en fotokopi af World Trade Center, hvor der står, hvor mange der arbejder der, og hvilke firmaer, finanscenter osv. Og så går jeg lige en etage op, og der sidder Jens Nauntofte, som er en dreven udlandsjournalist. Og så går vi over i studiet. Det er ikke meget, vi ved lige nu. Så vi kom i gang. Og nu skal vi have en telefon igennem til den danske... Konsul? Ja, generalkonsulen skulle det vist være i New York. Og det var fuldstændig surrealistisk. Den sydlige del af Manhattan omkring tårnen er selvfølgelig afspærret og præget af den tragiske ulykke. Man aner ikke, hvad fanden det er, men det her, det lugter grimt. Undskyld, vi bliver nødt til lige at afbryde. Vi holder fast i dig og vender tilbage til dig lige om et øjeblik. Det er præsident Bush, der nu er gået på TV, på amerikansk TV også her. Lad os lige lytte med. 2 airplanes have crashed into the World Trade Center. In an apparent terrorist attack on our country. Vi har stadigvæk generalkonsulen igennem fra New York, og det fik vi afbrudt. Undskyld, har du hørt noget om de teorier, der er fremme lige nu her efter angrebene på tårnene? Det seneste rygte herover, det er, at der er et tredje fly et eller andet sted i luftrummet, der er hijacked, som kunne være involveret i det samme. Jeg var studievært på P3 og sendte sådan et fast eftermiddagsprogram. På grund af de formodede terrorhandlinger i USA er den planlagte udgave af Holger D. udgået. Og vi sad jo bare i det der studie og skulle jo bare sidde og fortælle, hvad der skete. Og så kan jeg blandt andet huske, at jeg fik et papir stukket i hånden, hvor der stod, at der var et fly, der var styrtet ned i Pentagon. Der er meddelelse nu om, at det amerikanske forsvarsministerium Pentagon skulle være blevet ramt. Noget tid fik jeg endnu et stykke papir i hånden, hvor jeg læste op, at der er et fly, der er på vej mod Det Hvide Hus. Nu var det her fly styrtet ned. Det var så vildt det der med at skulle fortælle, hvad det var, der skete, mens man selv oplevede det. Good morning, have a good day. Hi, what's your name again, please? 86 I'm on the 83rd floor. 86 what? I'm on the 83rd floor. Ma'am, I'm on the 86 what? I'm gonna die, aren't I? No. Say I'm gonna die. Ma'am, say your prayers. It's so hot. I'm burning up. Og det, der var så uhyggeligt herfra, det var, at nu begyndte folk at springe ud. People are jumping out the windows. Over there, they're jumping out the windows. I guess because
because they're trying to see themselves. I don't know. Oh my God. Det er jo fuldstændig sindssyg tanke at vide, at man skal dø, og så bliver nødt til at beslutte sig for at ende sit eget liv, i stedet for at brænde op. Forestil dig det. Altså, det er det mest uhyggelige, jeg kan forestille mig, simpelthen. Altså, jeg tudede og kastede op. Jeg blev rystet for livet, og det ændrede mig for livet. Altså, det gjorde det helt sikkert. Og det var mange. Altså, jeg så over 40 mennesker begå selvmord. Altså, det er jo helt sindssygt at forestille sig. There's FBI agents, and you can see the two towers. A huge explosion now, raining debris on all of us. Pludselig lyder der et enormt højt brag. Og det var så et af tårnene, der var styrtet sammen. Det var meget, meget voldsomt. Jeg hører meldinger om, at tårnet, det ene tårn, muligvis er styrtet sammen. Det er styrtet sammen. Yeah. And last tower, the World Trade Tower has just collapsed. It is about 10:30 Eastern time. Så sagde min mand til mig, jeg ved ikke, hvor farligt det er at gå derud, men vi skal dø, så gør vi det sammen. Og så gik vi. Altså, vi havde en mission. Vi skulle hente vores datter, vi skulle være sammen med hende. Altså, folk løb væk fra World Trade Center, tusindvis, og væk fra områder, og væk fra bygninger. Så nogle var kommet ud af bygningerne og havde støv og blod af ørerne, blod af øjnene og alt muligt, og andre, der bare var fra områder, der bare i panik. Og vi begyndte at løbe også. It was a terrible nightmare. Vi kom der bare sådan bagfra, så støvsky som omringede, og vi sådan løb igennem, ikke? Og så begynder vi at løbe forbi andre, altså folk, der står ved biler, eller folk, der står i butikker og chokker, man kan høre. De hører radio, eller de hører tv, og de råber til hinanden og kommer med gode råd, og de råber, lad være med at løbe til 23. gade, de springer gasledningerne. Lad være med at løbe til Grand Central Station, der er også angreb på vej der. Og de råber, der er 20 andre fly på vej, og de angriber os. Så det blev den vildeste fucking krigszone, hvor vi bare løb i sådan en zigzag rundt af frygt for, at der var andre fly og rygter osv. osv. Der var en ung kvinde, som løb den modsatte vej. Hun var den eneste, der løb den modsatte vej imod tårnene, som nu ikke var der længere. Og hun havde tydeligvis nogen oppe i det tårn, som hun lige havde mistet jo. Eller som hun ville prøve noget ned til, eller I don't know, men det var bare sådan så hjerteskærende. Jeg glemmer det aldrig. Hun var den eneste, der løb den anden vej, ikke? Ud af 10.000. Jeg har set meget i mit liv indtil da, også mig som statsminister, men det her er det værste. Og på vejen ind til pressemødet må jeg virkelig, virkelig holde en pause et øjeblik for at få styr på, om jeg overhovedet kan rumme den kendsgerning. Jeg er dybt chokeret over den ufattelige katastrofe, der har ramt USA her i eftermiddag. Jeg stod jo reelt i det pressemøde med så meget, jeg vidste, og så meget, at jeg ikke anede noget om. Prøv at du, at det her udvikler sig til det svært krig. Jamen, jeg må erkende, at vi var faktisk lamslået. Jamen, hvad var det, vi stod overfor? Var det optakt til en ny verdenskrig? Var det en terrorhandling? Hvilke betydning ville have det for os? Alt den slags ting, som strømmer igennem hovedet på os. Var det fly, som var uidentificeret, som måske var på vej til Danmark? Jeg tror, det bliver den dag, som folk vil huske, som den dag, hvor frygten satte sig fast. Og den er faktisk ikke forsvundet siden.